total. Ja, det gav 220 eller 520 point med headshot derfra. Men der er killcam på server, ikke? Modtaget. Vi skal lige væk på det her køretøj her. Så vi kan lave sådan en fob herovre et eller andet sted. Vi kan have et sprog, vi kan. Det her, der er du skudt. Jeg tror, du kan ikke se dig herfra. Kirken kan se dig her. Nice, de har beacon et sted. Vi kan. Åh, jeg ligger godt her. Sindssygt sted. Ja, kirketårnet. Vorsicht, der er gefahr! Jeg fik en i tårnet. Vi ser, jeg skulle rode ud. De har en beacon i tårnet, jeg kan ikke forestille mig nu. Der er en enemy på mig, kan jeg høre. Fik en tæt op. De er opmærksomme på mig nu. Jeg er usikker på, om der kunne være flere. Ja, jeg er nødt til at falde ned. Jeg bliver skudt efter et eller andet kampvogn. Køretøj for mig, prøv at se det. Vildt med det. Jeg leder efter mig, tror jeg. Prøv at se mine med foran mig, hvis du kan give mig en hånd. Jeg tror vores venner fra kirken, de har en spawn beacon herovre nu. Jeg spiller recon på en ret fed måde nu. Det er ikke, det er lang tid, jeg har spillet sådan her. Jeg ligger og kravler. Jeg skal gemme det her klip om lidt, når jeg dør. Der har været mange gode stunder her. 8-0.
over mig. Ej, det var ærgerligt, jeg ikke lige fik ham der. Sådan er det der!